Igennem de sidste halvanden år har jeg haft mulighed for at være projektleder på et af de nye strategiske projekter ved Vavin, nemlig implementeringen af den nye multilayer linje 2. Multilayer er en betegnelse for den nye teknologiske udvikling, vi har valgt at ville indføre ved Vavin. Den linje, vi skal se i dag, det er vores anden linje, det er 9017, der blev funderet i indkøbsaftaler tilbage i oktober-november 2009, og hele udstyret bliver opstillet lige før sommerferien 2010. Vi står her ved siden af den nye maskine, Vavin, vi har købt, som vi har haft mulighed for at købe her til trods for krisen. Den er nemmere at betjene og nemmere at starte op og nemmere at få på mål. Ja, hurtigere omstillinger. Hvis vi kigger lidt på multilayer-teknologien, så er det en teknologi, der tager udgangspunkt i, at man har en sandwich-konstruktion, man har homogene ind- og yderlag, og så har vi et kernelag, som består af PVC og skum. Det vil gøre, at man får en vægtbesparelse på ca. 15%. Hvis vi kigger på det udstyr, vi har i dag, så har vi en linje, der er opstillet. Vi har en linje, som er på nippet til at blive overdraget til produktionen. I disse dage der kører vi 0-serie, det vil sige, at det er første gang, hvor produktionen skal stå på egne ben uden support fra PTU. Vi er kommet så langt i projektet, at vi har taget alle vores specialister af. Det vil sige, at det faste team, der har bestået af 4 specialister, en del projektleder og jeg selv, er blevet trukket lidt tilbage, for at produktionen kan stå på egne ben. Det skal nu vise sig hen over de næste 14 dages periode, om produktionen er moden og klar til at overdrage udstyret til almindelig dagligdrift. Udstyret, vi har installeret, består af alt lige fra råvarer til pakkeanlæg. Ekstruderdelen består af Krauss Maffei, 2 ekstruder, som er koblet sammen med et stort nyt diehead. Vi har kølekasser, der er skiftet fra almindelig gammel trykkalibrering til vakuumkalibrering. Vi har lagt nye afkortere, nye trækbænke. Vi har en ny muffe-unit fra Sika. Og vi har implementeret et nyt pakkeanlæg, hvor vi har valgt en robotteknologi. Vi har valgt at bruge en dansk leverandør til pakkeanlæget, netop med hensyn til support, hvis der skulle være behov for det. Valget af en robotløsning er taget i samarbejde med vores elektrikere, da de så en potentiale for en reduktion i deres vedligeholdelsestimer, men også at opnå en generel besparelse med hensyn til håndtering, vedligehold og driftssikkerhed. Driftssikkerhed har været et nøgleord i forbindelse med Multilayer 2. PVC Multilayer er jo ikke bare et nyt produkt for Nordisk Vavin, men også for det skandinaviske marked. Så derfor har vi under hele dette projektforløb fulgt rørene meget nøje og testet dem ikke alene i henhold til produktstandarden, men også i henhold til interne krav på Nordisk Vavin. Som vi for eksempel så med tæthedsprøven, var der en meget kraftig afvinkling på. Standardens krav er 2 graders afvinkling minimum. Vi var oppe på lige knap 11 her. Derefter blev den utæt, så det er cirka 5 gange bedre end standarden. Med hensyn til slagprøven, så udfører vi 2 tests der. Dels udfører vi i henhold til standarden, dels så har vi vores egen ekstrem test, hvor vi slår med mere end dobbelt så tungt faldlod og har endnu højere krav end der er i standarden ved normal faldlod. Ved den test, der ligger vi minimum 3 gange over standardens krav, så vi er rimelig godt med. Noget andet, vi også følger nøje, er godstykkelsesfordelingen på rørene. Ved hver opstart får vi taget et stykke rør ud, og vi måler omkring 16 punkter ligeligt fordelt på rørets diameter. Det måler vi med et kamera, som kan forstørre op til 100 gange. Og så fører vi det ind på PC'er, hvor vi så kan tage selve målene, som vi så igen fører ind i et skema. Og så kan vi føre noget statistik over for at se, om godstykkelsesfordelingen flytter sig. Det er meget vigtigt for rørets styrke, at inderlaget er tykkere end yderlaget. Så det følger vi nøje. Noget andet, der er vigtigt for styrken på rørene, det er også selve opskumningen af midterlaget, hvor det drejer sig om at få så mange og så små luftbobler som muligt. Dette kan vi også se på de billeder, vi tager i forbindelse med opmåling af godstykkelsen.
Det, der har været vigtigt for mig i multilagerprojektet, har været at sikre, at kunderne får den høje kvalitet, som de er vant til, når de tænker Vavins produkter. Vavin har i årtier været kendt for god kvalitet, for gode PVC-rør. Faktisk har det været sådan, at man i fortiden, når man har købt et PVC-rør, så har man sagt, at jeg skal have sådan et Vavin-rør. Og der skal vi sikre, at vi holder den gode kvalitet og holder det høje niveau, og det har jeg været garanten for i det her projekt. Jeg oplevede en stor lydhørhed både fra projektledelsen og fra produktionen omkring de ting, som har været vigtige af hensyn til kunderne. Vi kigger meget på kundernes oplevelser af kvaliteten, det vil sige, at det ikke altid er standardens krav, der er det givende. Det er tit kundernes krav, kundernes forventninger. Og et eksempel er slagstyrken, hvor vi tit har troet, at bare vi overholdt standardens krav, så var det nok. Og det har faktisk vist, at vi ligger væsentligt højere end standardens krav. I forbindelse med introduktionen, så har vi været spændte på, hvordan kunderne vil tage imod et rør, som har lignet sig selv de sidste 20 år. Men vi har kun oplevet positive tilkendegivelser fra kunderne omkring et lettere rør med den velkendte tætningsring Vacup-ringen, som er et stort plus ude i markedet. Vores overordnede strategi med hensyn til de nye PVC-rør har været at skabe et konkurrencedygtigt produkt, som stadigvæk har alle de gamle gode egenskaber, vi har kendt i de mere end 20 år på PVC-rørene fra Vavin. Og det lykkes med det her rør, og det lykkes også med de næste dimensioner, det er jeg helt sikker på.